For satan, Mads. Du gætter ikke, hvem jeg får fat i. Det er jo Ring, der kommer hjem til Mordor. Det er Luke, der får fingrene i sin søster. Det er Jimmy Lannister, der får fingrene i sin søster. Jeg siger dig, det her det er det vildeste. Ved du, hvem jeg får fat i? Gæt. Nej, hold kæft, du skal ikke gætte. Du gætter det aldrig. Elias Elliot. Elias? Jeg hedder Elias Elliot. Jeg er den ene halvdel af podcasten Handuro, som jeg har sammen med min gode ven og makker Jakob E. Hensley, hvor vi hver 14 dag anmelder film, spil og serier, og skal til at starte arbejde her på Cool Shop. Det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Jeg skal skrive om film, jeg skal skrive om spil. Det bliver både anmeldelser, det bliver anbefalinger, det bliver sådan lidt baggrundsartikler. Det er den største danske ikon. Det er simpelthen den, der ved mest i Danmark om computerspil og film. Jeg vil ikke kalde mig selv sådan ekspert. Jeg har ikke set alle film i verden. Jeg har for eksempel ikke set Cats. Altså, i alle spil ved han alt. Hvor mange ruder, der smadrer i GTA. Hvor mange lyshårde tilskuere, der var i FIFA 11. Jeg vil ikke påstå, at jeg ved alt om spil. Altså, sportsspil, må jeg indrømme, det siger mig ikke så meget. Altså, for FIFA, jeg har aldrig forstået det. Jeg ved godt, der er mange, der elsker det og fred med det, men altså, prøv at se på mig, jeg er jo ikke en sportstype. Og FIFA, det siger mig ingenting. Men jo, jeg ved da lidt om film. Og spil. Det er det, der er genialt. Nu får vi endelig en ind efter 19 år i Q-shop, hvor det også er solgt allerflest computerspil, der ved noget om det. Og kæft, det bliver godt. Altså det at starte med at arbejde her for Q-shop, det er nok det, jeg har glædet mig allermest til i år. Næste efter fødslen af min anden datter. Og der lader jeg også to og komme i biografen igen. Men jeg glæder mig rigtig meget til det. Så ja, det bliver super godt. Tobias! Hvad så? Hej. Godt at se dig. Elias. Hej. Hej. Og jeg elsker jo også computerspil. Så jeg tænkte, vi skal spille noget FIFA. Det har jeg nemlig aldrig fået spillet. Så kan du lige lære mig fedt. Lidt. Så kan du lære mig lidt af tricks. Ja, ja. Jeg tænker, jeg elsker FIFA. Det er godt skidt, ja, og det bliver fedt. Skal du høre, Tobias, i forhold til... Elias. I forhold til kontrakten, der tænker jeg, at de første 12 måneder, der ser vi lige, hvordan det går. Og så derefter, så kan vi finde ud af med løn og hvad vi gør der, ikke også? Så okay, uden... Jamen, jeg har hørt ham den sjove og dig i podcasten der, og ved, det er godt nok mig, jeg ved. Men jeg kan ikke vide, om det er bare noget, I sidder og læser, eller har set et eller andet på YouTube, og så sidder I bare... Det er det ikke. Ved du hvad? Jeg lader den ligge her. Så skriver du under. Det bliver skide godt, mand. Der får en, der ved noget om film og spil. Og vi kalder jo sjov og dummere jeres podcast heroppe. Det bliver fantastisk. Kig på den, ikke også? Det er sjovt. Ja. Hej. Det er sjovt. Jamen, jeg glæder mig da til at starte.